Godmorgen, godmorgen. Nej, det hedder det. Det er bare fordi, det er morgen, så det er noget af det første, jeg gerne vil sige til jer. Det er godmorgen. Hej, hej. Mit navn er Brian. Du er landet på Den Danske Brumbas. Min kanal. Velkommen til. Kan du se, hvad jeg mener? Der er noget galt med den wuff der. Jeg ved ikke lige, hvad der er galt med hende. Jeg tror, hun skal have det røde. Men hun bliver lige tortureret. Nå, prøv lige så lige at være stille, ikke også, hvis du ikke vil deltage i min video, ikke også, barn? Ikke, de kan jo godt leve, de... Nej, de kan ikke. Jo, de kan. Nå, min datter, hun er meget i konflikt med sig selv. Det ene øjeblik vil hun gerne være på YouTube, og det næste øjeblik vil hun ikke være på YouTube. Så det er sådan en lidt konfliktagtig barn, jeg har mig. Godmorgen, godmorgen og velkommen til. Vi starter dagen ud med at køre barnen til Hobro, fordi jeg har fået morgenmad. Mit barn har fået morgenmad. Vi har begge to fået tøj på. Jeg har været i bad. Lækker. Der skete en fejl i går, og det er jo så noget af det her begynderhalløje her, der lige skal, jeg lige skal have fundet ud af. Fordi jeg er vant til at gå ind og så sige, plejer at planlægge mine videoer, ikke også? Og hvad skal det betyde? Det skal betyde, at jeg lægger dem frem til et tidspunkt, hvor jeg gerne vil have, de kommer op på. Sådan så ting, de passer sammen, tænker jeg ind i mit hoved, også selvom de ikke gør. Og så i går, så kom jeg til at lave en fejl. Og det vil sige, at jeg skulle have haft vlog nummer 2. Yes. Vlog nummer 2, den skulle have haft op på et tidspunkt, som... var klokken 13, tror jeg, jeg satte den til. Men det var så åbenbart den 21. Og der havde jeg jo den tredje vlog, den har jeg jo så lagt op i nat. Så den er klar til i dag klokken 13. Og så kunne jeg godt se, at der er noget galt der jo. Så den vlog nummer 2, den kom ud klokken 21, noget i går aftes. Men det er det der med, jeg skal lige have, jeg har nogle begynderfejl, jeg har lige nogle ting, jeg skal have fundet ud af. Så det er øv. Det er øvbøv. Det er der ikke noget at gøre noget ved. Livet er surt, det hedder Kurt, det er nu bare hedder Brian. Men jeg tror ikke, det kommer til at ske igen. Det håber jeg i hvert fald ikke, fordi det var lidt øv. Og så fandt jeg også ud af igen, vlog nummer 2 og vlog nummer 3, meget lange. Jeg ved det godt, jeg skal have fundet ud af, hvordan begrænser vi os lige. Hvad er vigtigt for mig at fortælle, men det er også vigtigt bare at samle kameraet op, jo. Og så må I selv bestemme, hvor meget der er, I ser, men I går jo nok glip af nogle tovlige timer med hende, fordi hun er mærkelig. Ja, meget mærkelig. Lige præcis, det er det, jeg mener. Så det er bare så hyggeligt. Der kommer noget her i dag, hvor hun fiser rundt om... Nej, det er i vloggen fra i går aftes. Hvor hun... Jamen det er så det, og det er det, jeg synes, der er så mærkeligt, ikke? Fordi så er det ikke går aftes, men så er det ikke går aftes, når I ser den her. Så er det jo... Ej, det er det, jeg mener. Det er noget forvirrende noget, fordi at... Jeg er foran jer, men jeg forsøger at tale til jer, som om I er... Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal stille op med det her. Mit barn torturerer min hund. Det er en dyreplejer, vi har med at gøre her. En rigtig, rigtig dejlig en af slagten. Ej, man har smadret hende. Det går sgu nok heller ikke, men okay, jeg smadrer bare min datter næste gang, hun er ked og trist og sidder og græder. Men jeg skal køre min datter til futtoget, så vi ses i Hobro. Det her pigebarn er, hun har den mest. Hun fik en idé. Hun fik en idé, Tommy, så den der gik lys af for dig. Hun har ingen humor om morgenen, det har hun bare ikke. Oh, det har jo, jeg har. Hun har faktisk det har du alligevel, hva'? Nå, okay. Ja. Vi er landet i Hobro, og vi skal lige have sagt farvel til det her barn her. The Born. Her må vi se, om hun snubler over kantstenen i dag. Fuld apparat. Hvad laver du? Er du gået i stå, eller hvad? Handicrap, kom ud af den bil her, mand. Nej, det gider ikke i skole. Nå, du gider ikke i skole. Nå? Nej, det vil jeg gider sgu ikke hver dag. Nå, hvorfor gør du ikke det? Det er helt hyggeligt. Man bliver klog og intelligent og sådan noget. Det er jeg aldrig bare. Det vil jeg ikke lige have med at give dig ret i. Det er og vi ses der med. Kan du have en god dag? Ja, i lige måde. Prøv lige at give dem fra en ordentlig kammer. Nej, jeg kan ikke lide, de er lige bagved. Nu skal de være her, så du kan se dem. Sådan, så kan du holde øje med, om de laver ballade. De må ikke se mig. Stop! Det er simpelthen forfærdeligt, hva'? Den ene dag, så vil hun gerne være på, den næste dag, så vil hun ikke. Hun er kraftigt mærkelig. Det er det mest mærkelige barn, man overhovedet kunne ønske sig. Og nu får jeg et tæsk på min sideflæsk. Du ødelægger min makeup. Det er den bedste makeup, du nogensinde har lagt. Prøv at se hendes makeup, den er så fin. Se, så vil hun gerne være på. Det er lige hun er så fucked up, hun er. Det er simpelthen forfærdeligt. Kan du have en god dag, Stumme? Vi ses! Så er det hjem til bussen. Og så på arbejde. Ligesom Bette ikke gider i skole, så har jeg også lidt... Jeg vil give jer sgu ikke rigtig på arbejde. Det gør godt nok, ikke? Yep! Så er vi landet, og vi skal over i bussen. Ej, men det er så hyggeligt. Nu må vi se, hvad der kommer af store køretøjer i dag, der har lyst til at klippe mig eller ej. Nå. Der. Lås den her. Og så låser vi sgu lige den anden op også.
Der lå så ved Sars hus, men Sars hus, men hold op. Jeg har godt lagt mærke til, at jeg begyndte at bande en del også. Det er ikke så godt. Det er ikke professionelt. Det er det godt nok, ikke? Men der er bare nogle gange sådan noget ting, der irriterer mig, så kan jeg ikke holde tilbage. Så kommer id og svol og alt den slags der i dag, der helst ikke må komme. Det kommer. Jeg går og grubler lidt i, hvad jeg skal give jer i dag. Jeg ved godt, at det ikke for det er tydeligvis ikke for mig at lave YouTube. Det må bare være for jer. Men det er heller ikke helt rigtigt, fordi jeg vil gerne. Og når man gerne vil, ikke, så er det for en selv, man gør det. Jeg ved det ikke. Det har været noget. Det hele. Den siger 30, så skal vi lige huske at trykke herovre. Der er kommet den. Jeg skal på den der ikke forstyrre, når det har den gjort hele natten. Den her. Der har været så rig mulighed for at forstyrre hele natten, kan jeg så se nu. Super duper, det var ikke meningen. Så er det over hendes skolebørn, så starter dagen. Men jeg kører lidt og grubler i, hvad jeg skal give jer i løbet af en dag. Fordi 30 dage af mig, der gør mig da det samme. Jeg er ikke en sådan fantastisk en som ham, der er været han her. Hvad er den hedder, Brian? Han hedder Casey. Casey Neistat. Altså han har jo tid og overskud til at lave sin video, og lave sin video på den fede måde, hvor man ligesom skifter vinkel 6 gange på at optage det samme og sådan noget. Den tid har jeg jo ikke. Altså, I får et indblik i mit nu og her liv. Ikke noget planlagt nu og her liv-agtigt noget. Men man kan heller ikke sammenligne sig med sådan en professionel en, for han er delnemt dygtig. Men han tænker også helt anderledes end langt de fleste af os gør. Fordi han tænker nemlig i det her trepunkts historiefortælling. En start, en midt og en slutning, eller et højdepunkt, som man nok kalder det. Sådan ligesom, så du får bygget historien op, og så falder den, og så... Så var dilemmaet der. Nå, jeg vil køre over hen med skolebørn. 64% på batteriet allerede, det gik godt nok stærkt. Jeg vil bare lige sige, at jeg har smidt skolebørnene af, og nu er jeg på vej op efter en. Der er lidt sjovt faktisk et eller andet sted. Skal lige huske at grine, når det er sjovt også. Ja, jeg griner lidt af, at jeg griner, fordi det var cool. Nå. Okay, før dig. Bare glem. Jeg kører med børn med særlige specielle behov, eller sådan et eller andet stil. Ikke? Og det synes jeg er lidt sjovt, fordi jeg på det seneste har kørt med en af deres lærers børn. Det synes jeg er lidt skægt. Så vi sidder sådan samtidig og snakker lidt om børn, og snakker lidt om særlige behov, og vi har faktisk snakket mange ting igennem. I går, der var det snevejr i København i forhold til i weekenden. Der havde de fået 10 cm over i København, så alt var bare lukket, og folk var gået i panik, og noget værre noget. Og så bagefter så smeltede det hele, og så havde de vand ud over det hele. Jeg vil bare lige sige, det er så langt vi er, det er der vi er. Jeg var vej ned efter ham, og så skal jeg op. Jeg beklager meget trætheden. Så skal jeg op på Støvring Gymnasie. Så ved jeg faktisk ikke, hvad der sker derefter. Jeg vil gerne have været over og tanke, fordi det er det, jeg plejer normalt at gøre. Normalt. Jeg kan godt lide normaler. Normaler er jeg faktisk ret glad for. Fordi så ved jeg, hvad jeg skal. Og så ved jeg, hvad der foregår. Men jeg kom lige i tanke om, så har vi også en skoledreng. Eller det er en gammel tur, der er blevet fornyet eller lavet om. Sådan så han et eller andet sted kommer til... skal hentes klokken... Eller han skal afleveres ude på skolen klokken 10. Så det er sådan, det er lidt dumt ind i mit system. Fordi jeg ender med, enten skal jeg køre hjem i 25 minutter, eller også så skal jeg køre over til dem og holde i cirka en halv time. Og sidste gang jeg holdt derovre, der kom han ikke ud til tiden. Så det irriterer mig bare. Men igen, altså det er børn med særlige behov. Jeg ved det godt. Der er ikke noget rafle om, jeg ved det godt. Men alligevel, man kan godt have lov at blive lidt irriteret og frustreret over det en gang imellem. Jeg er også kun et menneske, ikke? Og sådan det. Nå, jeg må nok hellere lige gøre mig klar til at fokusere på, at den kære unge mand, han kom ud indfra. Så har vi kørt det kære studenterbarn i skole, og nu er vi så på vej ud herfra. Så nu prøver jeg lige at... jeg ved godt, der var ikke så mange, der kunne kigge ind og så videre, men jeg prøver lige... Mens der var nogen, der faktisk kunne kigge. Nå, der kommer lige en busmand der skal hilses på. Det er vist Jørgen ham selv, dog. Det er ham, vi leger os ind ude ved vores virksomhed. Ja. Jeg satte ham af. Nu er jeg på vej ud for at tanke, og så ses vi over på tankeanlægget. Se, ham der er ikke også. Hold lige midt i det hele. Hvorfor ikke holde over til den ene side, så jeg ligesom kunne holde derovre? Jeg kunne have været kørt, for der har ikke været nogen der. Okay. Det er så bare kun med nogle batterier, eller måden den er sat til på, i forhold til det der GoPro, jeg spurgte om i går, i forhold til det der med modden der, som ligesom er huset. Den er proppet ind i. Lige meget. Jamen, jeg tager bare nogle ting op. Boom, så kører vi. Yes. Det her, det er ulempen ved herovre. Det kan godt være, at det her det er en billigere station, eller tank, eller brændstof, bedre aftale.
Ja, det er jo klart, at vi står udenfor og fryser og bliver våde, og vinden den kan fise ind over her, og vi kan bare blive helt vildt våde, og det er bare træt. Og det er årets første slud, jeg ser på min forrude. Så ved du det. Yes. Den anden station, der er tag over, og jeg bruger det mindst ikke den der cirkel K, hvilket også er en del af den, af Ingo. Tror du, det var Ingo. Ja. Vi var på Ingo i går, og den er jo formentlig også billigere end den aftale, man har. Kører på Cirkel K, så er brændstof formentlig nok dyrere, end hvis man kører på Ingo. Men mindre, at det bare er den samme aftale, uanset om man tanker, hvor man tanker. Det ved jeg faktisk ikke engang. Jeg har altid tænkt, okay, det er en billig station, så benzin må være billigere, så det vil sige, at vi har en bedre aftale. Sådan tænker jeg. Om det er forkert, det ved jeg så ikke. Men det her, det skulle åbenbart være en bedre aftale. Så det er altså her, vi har værksted i år. Skal lige have noget tænding på, ikke også? Der er forskel på mig og så en taxa. Og det er den hernede. For at tage en sammenligning, ikke? Så tager du en skolelærer og en pædagog. De har to vidt forskellige uddannelser. De arbejder samme bygning. Mit køretøj minder mig om en taxa, men det er det ikke. Der er sæder til forskel. Mange. Jeg må køre med flere mennesker, end taxaen må. Taxa må max køre med 8 plus fører. Når der kommer 10 sæder i køretøj, så skal der gerne være en tachograf, og dermed så er det en bus. Og alt over 10 sæder op, det er bus. Se, en tachograf, det er sådan en hernede. Og den skal aflæses en gang imellem. Og det vil sige, at så skal jeg kortet ud, og når kortet ud over i biksen, og så har det aflæst derovre. Så det er det, vi gør nu. Der kommer et kort ud, og det putter jeg lige ned i min lomme, fordi der kan eventuelt være nogle informationer på, som ikke er vigtige for dig, men vigtige for mig at holde hemmelige. Jøber. Sådan er det engang, mand. Gør, vi skal lige have arbejdstelefonen. Nej, ved du hvad, det gider jeg sgu ikke engang. Der ligger en tur klar til mig. Så jeg skal sådan set bare ind, og så skal jeg have aflæst mit kort. Okay, jeg ved ikke, om det er mig, der har været en kludermås til at sætte det der mod sammen, siden jeg brugte mig over det her i den anden vlog. Den her, den forbinder utrolig godt lige nu, så det er bare mystisk. Men det, jeg gerne vil sige, det var sådan set, at ham, jeg skal over hente nu her, jeg synes, han biber lidt op mit vognløb. Men man skal ikke have lov at brokke sig, fordi det er jo det, jeg gør. Det er mit arbejde, det er sådan der. Så det, jeg skal over hente en dreng, og så skal jeg nok lige sidde derovre et par minutter og vente på, at han kommer ud. Og han er klar, for det er vigtigt. Men når sidste gang jeg var derovre, der gad han ikke ud. Så kan man bare sidde og vente. Og så havde jeg, det gider jeg ikke. Jeg venter hele mit liv. Jeg ved godt, det er en del af mit arbejde, men alligevel, hvis jeg kunne bruge min tid på en anden end at sidde og vente, det synes jeg godt, det kunne være fedt. Prøv at, vi venter på lyskryds, vi venter på reklamerne slutter, vi venter på filmen den starter, vi venter på kæresten hun kommer, vi venter på kæresten hun går, vi venter på børnene, vi venter på maden, vi venter på restaurationen, vi venter på, vi venter i tøjrum, vi venter i kø, vi venter så mange. Prøv at tænke sig, hvis du tog al den tid i hele dit liv og lagde sammen. Og så hvor meget du egentlig ventede. Altså, det er ikke små ting. Det er det bare ikke. Øj, mand. Nå, jeg skal nok holde op med at brokke mig. Happy face! Yeah! Glad lille mand! Yeah! Lige præcis det, jeg frygtede, der ville ske, det var det, der skete. Knejten, han skulle med i skole alligevel. Det synes jeg bare, det er irriterende. Så skal jeg holde over og bruge 10 på at vente på ham, og så kommer han ikke ud alligevel. Han bor... Må jeg sige det? Det ved jeg ikke. Jeg har tavshedspligt og mange ting. Så der ser jeg en lille buff. Derinde. Så den går vi sgu lige ind og siger hej til, du. Den går vi safthusen lige ind og siger hej til. Så kører lige mand og spiser mad der. Lad os se, hvad hunden har at sige til sit forsvar. Nej, så hører du lige på radio der, hva'? Og så slukker du lige radioen der. Hej med dig, KCP. Hvad så det lille buff? Se, jeg vil gerne love at pointere noget, ikke? Altså, det er, at min hund, ikke? Altså, den opførte sig overhovedet ikke sådan her i går, dengang jeg kom hjem. Hun har taget sin bamse i går, der har rørt hun bare været en bamse eller knogle, eller noget af det, som hun synes, der er mega sjovt normalt at pille ved, og rende rundt og ryste med, og kaste med, og smige med, og alt muligt. Men i dag, så har hun taget simpelthen en bifugl med ud. Er du bifugl? Ja, er du bifugl, bifugl, skal du bifugl, bifugl? Ja, den er så fin. Ja, den er så fin. Så jeg tror godt nok, det er menstruationen.
Jeg tror simpelthen, at hun er på vej i en menstruationsperiode, fordi hun var helt nede i går, og nu er hun på vej op igen. Nu er hun sådan det, jeg vil kalde sit normale jeg. Yep. Oh, alt det, man har i lommeren, det er faktisk lidt vildt egentlig. 3 mobiltelefoner, 2 sæt nøgler til 2 køretøjer, 2 sæt nøgler til huset, hvilket er lidt underligt, men det er fordi, ja, det ved jeg faktisk ikke engang, hvad er min undskyldning der. Det ved jeg ikke, der er mange noget. Batterier og alt det der til den her, så har jeg vist ikke mere, yeah, vi har ikke mere. God. Det var lige det, jeg vil sige. Jeg var lige på pointere, at min hund, den er, tror, den er på toppen igen. Og nu var hun også lidt mut i morges og sådan noget. Det kunne være, det var mavekramper. Det kunne jo godt være, at hun... Fordi hun lå bare i kurven, og hun gik nærmest ingen steder. Og hun var bare sådan helt vild øv, sådan ved sammen med i går. Hun var sådan helt øv, ved sammen med i går. Og gik smidt. Det er ikke dyreplageri. Jeg maser ikke hendes hoved. Slap nu af, men for dælen mennesker. Driller hende der bare. Hun får du også kærlighed. Ja, du gør, så du får også kærlighed. Ja, du gør, du får fint kærlighed. Kom, kisse, pige. Du gør, og kærlighed. Og du bosser. Så har du fået nogle minutter med hende, så kan du godt... Så kan dyre elskerne godt slappe af igen. Der var også kærlighed til min woof. Nå, jeg kan jo så se, at jeg så har sluttet videoen af med hende der. Så skal vi lige tage og starte videoen op med hende der. Nej, hvor er den fænde, lille woof. Den er så fænde, lille woof. Hun fatter ikke en skid med, hun tænker, what the fuck. Hvad skal jeg lige lys til, for jeg lå lige og sov. Jeg har været hjemme i et stykke tid og haft tid til at lave noget af det her. Det må jeg sige, exquisite. Det er fantastisk. Det er blæret. Det er ud over alle grænser. Jeg havde en skoletur, der skulle have været her kl. 12, men den blev aflyst på grund af, at der var nogle børn, der skulle noget andet. Så derfor så har jeg lige siddet herhjemme i et stykke tid og haft mulighed for at lave det her. Det her er altså lidt luksus, det er det godt nok. Så det har jeg gjort, og vi er kommet dertil i slutningen af den der. Det er luksus, det er bare lige det, jeg vil sige, okay? Det næste, jeg så vil sige her, det er egentlig bare, at den næste tur, jeg tror, der skal være, og nu siger jeg hendes navn, men det er ikke fair, i en nærliggende by, er den, jeg bor i. Så og det er en ganske lille tur, og efter den, så plejer der måske at være en lille bitte tur, eller også så direkte over til skolebørnene. Så det er sådan set den her dag, og jeg er allerede op på 16 minutter over. Jeg kan ikke holde skidt kort, det kan jeg bare, ikke? Det er faktisk lidt uhyggeligt. Jeg bruger så meget om det. Jeg synes, det er irriterende, at jeg ikke kan... Dertil ikke længere. Sige, at det skal være så kort. Men igen, jeg synes, det her det er jo en super god øvelse. Det her det er en super god ting at få samlet kameraet op, få lavet de her videoer. Og jeg finder jo så tydeligvis også ud af, at jeg har noget at fortælle, åbenbart. Og som jeg ikke har noget at fortælle. Og hvis du eventuelt synes, at det bliver rodet en gang imellem, så har jeg fundet ud af, hvorfor. Det er min ADHD, der lader mig afspore, og så finder jeg... Ej, der var lige en kanin, og så snakker vi om kaninen. Ej, der var lige en hund, og der snakker vi lige om hunden. Ej, der var en mand, og så snakker vi om manden. Jo. Så hvis du føler, at du bliver... Jeg er meget forvirrende en gang imellem, så er det min ADHD, der spiller ind. Det her har jeg understreget i den her video her i dag. Bare for at se, hvor tit det sker. Jeg kan så også se, at jeg har klippet noget fra, fordi jeg mener, at der skulle have været nogle flere. For jeg mener, at der skulle have været nogle flere sidespring, end det, der har været i den her video her for i dag, som er vlog nummer 4. Jøber. Så det er sådan lidt mystifistisk. Men igen, jeg ved jo også godt, hvorfor. Og nu ved du det også, hvorfor. Hvis du synes, du er svært ved at følge med bare en gang, hvorfor jeg lige pludselig tager et sidespring. Men det viser så bare, hvorfor det er, at jeg... jeg ved ikke, er det så mig, der distraherer Svante, dengang det er mig og Svante, vi lavede samarbejde og sad og lavede livestream. Fordi de livestreamede, de tog op bare et sidespor, og så kørte den, og så tog den sidespor, og så kørte den. Og sådan, og lige så var vi helt ude, hvor vi egentlig ikke rigtig vidste, hvordan vi egentlig ville komme derud. Og så sagde Svante, vi backtracker lige, eller vi rykker os lige tilbage på banen, og så får vi lige spurgt os ind på det, vi skulle. Så jeg tror næppe, jeg kan lave en kort video. Jeg har allerede lige brugt 4 minutter på at forklare alt det her. Så, altså, det, tiden går bare stærkt, tiden flyver. Spørgsmålet er, hvad er egentlig vigtigt i sådan en video der, men pointen for mig, det er jo bare at få samlet kameraet op og få lavet noget. At jeg så viser dig hele min dag, som svarer til en 10-12 timer, det er bare sådan der. Og så må vi tage den derfra. Men jeg tænker, jeg står op klokken 5 om morgenen, kommer hjem klokken 4 om eftermiddagen, cirka. Og derefter, så tænker jeg så, at så skal laves aftensmad, og så skal jeg spise, og så er der ikke ret meget tid, fordi så skal jeg redigere, og så er det i seng. Så jeg tænker, at jeg stopper omkring 18-tiden. Yes. Nu er den op på snart 5 minutter.
Vi ses senere. Nu kan jeg bare lige høre efter den her grønskærm her, video her, at den slutter, og jeg kunne også høre, at i opstarten, der var noget galt med den her mikrofon der. Så igen, der har det her hus måtte ikke registreret, at mikrofonen har været aktiv, så nu er jeg spændt på at se, om det her er aktivt. Så lige det, hvor vi slukker den her, så siger, og det er simpelthen det der, det er fordi det, mikrofonen herude ikke er sat til. Og det er ikke noget, jeg gør, det er noget, modden den gør. Det er et digitalt setup. Det irriterer mig, at den ikke bare registrerer. Jeg er på moddet. Mikrofonen er på moddet. Jeg er aktiv. Jeg er aktiveret. Jeg kører. Men nej, nej. Jeg skal da lige provokere med noget lydproblemer. Så er noget bøllemis, mand. Jeg troede altså, jeg skulle have en dag, hvor det bare kørte smurt i olie. Olie. Men svaret er nej. Så det er lige most af problemet. Da. Det er der, vi er kommet til. Jeg har lige redigeret de 5 minutter. Jeg vil bare lige sige det her, for det irriterer mig. Så ved I det også. Til jer af jer, der har dyr, ikke også? Har I så prøvet at give os hund? Nå, nu er hun så. Du kan selvfølgelig have lov at bruge tid på at skaffe den tilbage. Lykke lige derop. Hun har valgt at smide den ind, så hun ikke kunne få fat i den. Er der nogen af jer, som har hunde og dyr og den slags, der har prøvet at fodre jeres dyr med for eksempel gulerod, agurk, salat? Får hun ingen gulerod herinde? Og det hygger hun så meget med. Ses, Kirsten. Hej, hej. Nå, jeg skal bare lige høre, fordi... Yes, selvfølgelig har man da en bussang, når man er buschauffør. Det er bare fag. Og så en anden lille ting. Vi skal til at have asfalt på, så de er begyndt at køre... Jeg er begyndt at køre asfalteringsmaskinerne herned til os. Det bliver spændende at se, hvor langt de kommer, og hvornår de er hvor. Men inden alt det sker, så skal jeg lige... Så skal jeg nok lige... Hvad jeg skal? På arbejde. Jeg er ikke ved, at vi har sagt der. Jeg håber da ikke, det er Louise, der egentlig har skrevet, og så siger... Jeg skal ikke handles alligevel, fordi jeg havde min überfyrste. Han ringede. Jeg spurgte. Bum. Nej, det er bare Überfyrsten, der faktisk skriver. Rema 1000, der er Maja Fjord, ikke også? Nede på havnen, der er simpelthen lige en fotovogn. Så hvis man kommer derinde omkring, så skal man lige køre forsigtigt. Men det er jo så, det er så først i... Det er jo nok i går eller forårs for dit vedkommende. Ej, det må være i går. Hvis du ser den i morgen. For det er jo den, jeg gerne skal have den op til og klar. Og så videre. Ja, vi kører lidt den forkerte vej af, hvad man plejer. Nå, jeg vil bare sige det. Nu har jeg sagt det. Nu har jeg brugt 2 minutter. Jeg har lige lavet en video på 5 minutter inde på kontoret også. Det går den forkerte vej. Det skulle være kortere videoer, Brian. Kortere videoer. Det går ikke. Sådan der. Det var den lille lokaltur. Så har vi styr på den, og så kan vi sådan set godt sætte næsen mod skolebørnene, fordi det bliver det næste. Der er godt nok lige et kvarter, jeg går og kørt hjem, og så holdt der og lavet ingenting i 15 minutter. 20 minutter måske. Og så de kan ikke betale, så det kan ikke svare, så det er der ingen grund til. Og den skal tige stille, når jeg snakker. Og den der bitte blå bånd, den skal køre lidt hurtigere, mand. Den kører... Nej, det skal den faktisk ikke, for jeg har god tid. Bare tag det roligt, og giv dig god tid, vinder det nok. Det var fordi, der lavede vi lige sidetrack, så kan man nemlig godt komme derned, hvor man brummer i lyder. Okay, det er virkelig ked af mig. Sorry, people. Der var en lille søvkæmonie. Ikke også? Og sådan det var. Det er en fast tur, jeg har lige kørt. Og hun sagde, at jeg er bare den skørste. Faktisk er den skørste i hele verden, sagde hun så. Og så siger jeg, nå, det var ikke så godt. Man skulle have været der, du er en af de oplevelser, ikke? Fordi der holder noget militær inde på sådan en kofarm, stald, gård, ikke? Og den gård der holder så de der militære der, og så siger jeg, åh, kan vi vide, om de render rundt derinde og leger krig og skyder her på hinanden, og siger, bang, bang, du er død, læg dig. Nej, jeg kan ikke lægge mig, ja, du ramte ved siden af, ja, så løb hun bare til mig. Og det synes jeg selv, det var enormt morsomt, da jeg sagde det. Nu ved jeg ikke, hvordan krig det foregår, men dengang, da jeg var inde i militæret en enkelt uge for... Der havde vi sådan nogle... der skulle vi ligge og sige bang bang, mens de andre de brugte løs krudt. Det er snyd. Så vi skulle ligge og sige bang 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 bang. Du skal huske at skifte magasin. Jeg har uendelig magasin på. Og så kunne man stå og råbe, jeg ramte dig. Nej, det gjorde du ikke. Nå. Og så tager de deres løs krudt og... Lige fyr en salve af, og så skifter de magasinet, så brrrr, får man lige en ny salve. Det er ikke fedt.
totalt urimeligt. Men okay, vi havde nok heller ikke helt forstanden på at bruge det dengang. Så nej, jeg vil bare lige sige, at jeg har haft en af de der, du skulle have været der oplevelser, og der var kameraet ikke tændt, fordi der var person in the vehicle. Jeg kan ikke stave det, men og jeg kan heller ikke udtale det ordentligt. Men det er bus, men det hedder vehicle. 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 Jeg tror ikke, der er E i. Nå, nok om det. Jeg skal også huske at redigere alt det her. Jeg tror, pointen med det, jeg gerne vil sige, var egentlig nok mere bare det, at jeg er på vej op efter mine skolebørn. Jeg kan ikke huske, om jeg fik det sagt, fordi jeg sad og brugte 3 minutter på at snakke om alt muligt andet. Her klokken 15.05 skal det første samles op, og den er 14.15 nu. Så I tager det bare stille og roligt og tuller over, ja? Yes, yes. Yes, det var simpelthen dagens børn, og så er de kørt hjem, og så kan jeg nemlig tage hjem, og så kan jeg forvente min datter om ikke så længe. Fordi hun sagde, hun skulle nemlig nå i dag, så det er bare rart at vide, at det barn, det kommer hjem, så man ligesom skal ud og køre senere, og ikke lave et eller andet. Nej, det er bare ærgerligt ferie. Men alligevel, i morgen, derimod, det er det bliver spændende. Det gør det faktisk. Jeg ved godt, det her det er sådan lidt en teaser og sådan noget der. Men det synes jeg faktisk, det gør. Fordi jeg har ikke prøvet hypnose før. Og det er nok ikke helt almindelig hypnose, som hvis man for eksempel snakker med sådan en som Rockvi om det, for eksempel. Morten Rockvi. Han hypnotiserer på en anden måde, tror jeg. Hypnose er der åbenbart flere forskellige typer af. Og der er også nogle af dem, der kan reparere, nogle der kan gøre gavn, og nogle der kan... Jamen, jeg er så spændt på det. Det skal jeg i morgen. Jeg har nemlig spurgt Ad, om personen var fresh, fordi da sidste gang jeg var oppe ved den, der var den ikke sådan helt på toppen. Der var den faktisk lidt syg i halsen, dårlig og sådan noget. Og hvis man så skal gøre sådan noget, så dur det ikke, fordi hvis man så kommer til at hoste eller sådan et eller andet, så kan man så trække personen ud af koncentrationen i den hypnoseretning, man skal i eller sådan et eller andet. Så det er sådan lidt det, der skal ske i morgen. Det glæder mig faktisk lidt til at finde ud af, hvad det er for noget, for jeg har prøvet det før. Så det bliver godt. Nu skal jeg hjem, så skal vi have lavet noget aftensmad og se min datter. Min datter, hun kommer, ja. Kig lige den farve der. Jeg håber, I får den fede farve. Fordi solen, den er bare helt rød. Jeg håber virkelig, I får den rigtige farve, fordi det er lidt fedt et eller andet sted. Alt, man kigger på, selv hvide hus, de er røde. Det er rigtigt. Det er fedt. Og himlen er bare orange. Den er simpelthen så flot, den solnedgang, der foregår lige i øjeblikket. Ja, er det HD? Nej, jeg ved det ikke. Det er et eller andet. Nej, så skal jeg lige ind og redigere. Og så går vi i seng. Eller, nej, det ved jeg ikke. Hun plejer sig, hvor jeg lige skal alverdens ting og sager på sin mobiltelefon og sådan noget først. Så, ja. Yes. Vi ses derhjemme. Hej så længe. Eller, vi ses derhjemme. Eller, vi ses derhjemme. Ja, skuddes. Altså, jeg håber virkelig, I får den samme oplevelse af de farver, der er. Ej, ikke helt ser det ud til. Ikke helt. Det ser ikke helt sådan ud. Men det er fandme nogle flotte. Det er saftsuse. Det er kraftig helvede for nogle flotte farver. Det er saftsuse, men godt nok nogle flotte farver. Det var bare det, jeg brugte ham at sige. Og dem vil jeg da gerne lige dele med. De er altså lidt exceptionelle, de der. Nå, okay. Så måtte det ikke på. Okay. Min barn er kommet hjem. Yeah. Alle er glade. Yeah. Min hund er glad. Yeah. Den sted dernede er helt vildt glad. Eller det har den været i hvert fald. Den har været meget overglad. Så har jeg fået at vide, at de asfalterer, eller starter med at asfaltere vejen i morgen med 6-7 cm asfalt, og så kommer slidlæret. Og så kommer slidlæret næste år. Så det er bare godt nok lækker. Så skal vi ud og stå på rulleskøjter, og så skal vi ud og stå på... det bliver bare så godt, når det der... Yep. Det ved jeg ikke, om det var interessant for jer, men indkørsel, den kommer også snart, så jeg kan få bilen ind i tørvejr. Det bliver godt. Naboen vil så gerne låne hele mit fortov op her. Helt vejen. Det kan I selvfølgelig ikke se, men I skal bare forestille jer igennem væggen, ikke også? Så helt op til. Der vil naboen gerne låne mit fortov, så de kan sætte nogle store fliser, fordi de skal have 200 kvadratmeter belægning over ved naboen. Og så vil de også gerne låne min indkørsel til det. Og det er også okay, jeg skal bare kunne komme ind i min garage, sådan så min bil, den er fri for, hvad det hedder det der, du ved nok, det der fri for det der... fordi allerede i morgen, i nat faktisk, der kommer ned på minus 4 grader, og så bliver det koldt. Det bliver rigtig koldt. Godt! Vi er simpelthen der, hvor vi er ved at varme mad til rester. Vi er ved at varme rester. Og så skal vi lige have noget spaghetti i stedet på et tidspunkt. Og så er der faktisk aftensmad. Åh, det bliver lækker! Jeg glæder mig faktisk lidt. Jeg glæder mig faktisk lidt til at skal have aftensmad. Så jeg kan huske også, der stod
Det er bare det lækreste vinkler, man får af folk på den måde. Og især med det her kamera her, det kan virkelig komme tæt på. Men der er på et tidspunkt, så kommer det så tæt på, at man ikke kan længere. Og hvor har jeg lyset der? Jeg har lyset der. Jeg har konstateret et eller andet sted, at der rigtig sker mere for i dag, nu, så du egentlig ikke går glip af noget i dag. Så jeg kan bare lige sige tusind tak for i dag, og tak fordi du kiggede ind, og mit navn er Brian, hold den flyvende. Og var der noget med, at vi havde snakket om, den der intro og outro skulle være anderledes, så må du altså lige sige til. Jeg ved ikke noget, hvis du ikke giver lyd fra dig. Yeah. For ligesom at udskille vlogs fra videoer. Jeg har fået noget at spise. Min datter, hun fodrer af. Hun sidder ude på tønden. Kirsten, hun er begyndt at blø. Hun har altså gået i løbetid. Så min signal, så jeg har faktisk læst hendes signaler korrekt, tror jeg. Menstruationsav dernede. Det var derfor, hun var mut i går. Og tænker, ja, nu ser hun bare derovre mut. Hun er bare ganske den mut. She's always mut on the mutty mut. Og han er så mutting. Tusind tak, fordi du kigger ind. Mit navn er Brind. Hold den flyvende. Bzzz.